Det hedder Advanced Key and Mouse Recorder, og så kan jeg trykke på, den skal huske at være inde på Macro Explorer, så tryk på Record og Macro, og så kan jeg egentlig bare trykke, nu skal jeg lige huske at være, så det skal være klar til når jeg starter, som det ligger. Det kan I se hernede. Den skal være klar, der hvor man skal, nu tager den egentlig bare forfra, det er lige meget. Den starter fra 0 i mit tekstdokument. Og som I kan se, så trykker jeg record mark, så kommer den her op. Man skal lige bare trykke OK. Og så optagelsen starter. Det jeg så kan gøre, det er at tage musen, eller det jeg skal gøre. Det er her fra hjemmeside, op til personlig oplysning. Ctrl C. Næste CV, og næste CV. Ned og tryk på tekstdokument. Ctrl V. Og så går jeg op, trykker på der, og så trykker jeg Escape på tastaturet. Nu har den så lavet en ny en, og den kan jeg så omdøbe her. Det var lige en fejl, det var ikke lige kombinationer, jeg skulle lave om på. Så går ind i Properties, så det står anden ned her, så må jeg kalde den sådan. Og så kan jeg trykke på den første play-knap her. Så kommer den om. Lige inden jeg starter, så skal jeg lige huske, nu lukker jeg den ned. Det er lige præcis den her, som jeg skal huske at trykke escape på. Så kommer den her ned i hjørnet, der hvor uret er. Og så kan jeg måske godt sætte den op på 3 hastighed, fordi nu gør jeg lidt langsomt. Og det kan man lige få den til at tilpasse. Man skal nok lige sidde og kigge på den selvfølgelig. Nu vil jeg så se, nu tog jeg 3 ud af 201. Det vil sige, at der er 198 bliver det så. Og det vil sige, skriver 198. Og hastighed, det kan godt være 3 gange så hurtigt. Så gør jeg klar til, at den egentlig kan starte her. Og så trykker jeg OK. Så kan jeg så se, nu har jeg lige glemt at gøre en ting, så står vi lige stoppe igen hernede. Det er jo lige noget program igen. Så hvis jeg trykker play, det jeg har glemt at gøre, nu skal vi 105 igen. Jeg er kommet til at trykke på den her pause, så er den stoppet. Så er OK. Husk at lukke den ned. Gør den klar her i baggrunden. Den skal starte fra. Så trykker OK. Og den kører perfekt. Den er indsat med tekstdokumentet. Du kan se, nu var det lidt langsomt, men man kan sagtens få den til at tilpasse det, så det går hurtigt, og så tager det måske 10 minutter, et kvarter, så er det kørt til 200 igennem. Og så kan man sidde og lave noget andet. Man stopper ved at trykke Escape på tastaturet. Nej, det er min fejl. Det er, når man optager. Her skal man trykke Control Shift. Det står også hernede i. Control Shift, og så Alt, og så Q på samme tid. Så er den stoppet, og til sidst så har jeg så hele tekstdokumentet fyldt op her med 200. Man skal så huske at gå tilbage i søgningen. Det var her kviksøgning, og vi er inde i. Så skal jeg tage den igen. Og så tager jeg så næste farveområde. Når man lige har husket at dele det op. Ellers så er det selvfølgelig hernede, man skal trykke. Og så ændre stilling. Antal år og så videre. Man skal i hvert fald få det til at passe, så er det 200 forsøgning. Og så kører hele erhvervet ud i alle underområder. Og når man er færdig med det, så har man tekstdokument fyldt op måske med
ja, det kan 5.000 e-mails eller 10.000. Og så gemmer det med at kalde sit navn, som det hedder, og så sender det simpelthen per Skype eller per e-mail.